Det giver ikke mening, du ikke får mig nu. Kraft, du var god til at lede, Jappe. Oh my god. Jeg hoppede lige. Jeg hoppede lige. Ja, jeg vidste ikke, hvor du er henne. Jeg er lige her. Jeg er den der kæmpe ting. Nå, du er dernede. Jeg gemmer mig her. Nå, Endnu. det var jeg, der får smadret døren. Jeg kan se en eller anden, der hopper rundt op på ting. Det lille krækand. Står jeg stille og hopper? Hvem er det, der prøver at Ja. smadre dørene lige nu? Og er du udenfor? Nej. Du skal ikke smadre dørene, fordi så siver der kold luft ud. Jeg gik ud af min køleboks, og så blev jeg til en lille ting. Jeg kunne se en anden, der kiggede et eller andet sted. Hey, stop trolling me. Og du reddede mig. Ej, fuck dig. Oh my god, that escape. Du er nede under bilen, hæ? Ja, det er jeg ikke. Det er sgu da ikke lort. Bare show yourself, okay? Bare show yourself. Hvor er du henne? Gren er helt forvirret. Når du en flaske? Og så, hvad hedder nu, så flygtede jeg væk, og jeg var hele tiden tæt på dig, Krækand. Jeg løb seriøst igennem jeres ben på en måde. Det er vildt. What? Okay. Okay. Og det skal være sådan en ordentlig faggot. Jeg var ligesom Signe ellers. Jeg hopper lige nu. Løb ud. Escape. Nå, okay. Kletter sportet lige ved siden af mig. Og han så mig, og jeg er sådan en blå stor ting. Tro mig. Lad lige være. Lav. Show mercy. Bare show. Nå, fuck dig. Nå. Ej, jeg dør. Er I levet op? Nej. Jo, ja. Er du udenfor eller indenfor, Sebastian? Det ved jeg ikke. Vi hjælper altid dig, mand. Hvor er du? Skal noget, de elsker. Er du den der fucking pølse? Er nu det? Nej, hjælp mig. Skub ind den prop herinde, så jeg kan blive den. Hallo, hjælp mig. Nej. Fuck dig. Det er bare en fucking random prop. Det er så fucking random der. Oh my god, nu er jeg næsten mistet af mit liv. Nej, lad være. Du kan ikke dræbe mig, fordi jeg er stok. Jeg mister ikke liv. Jo, jeg gør. Lad nu være. Please, lad være. Jeg kan ikke lige give mig. Tak. Var det... Er du indenfor? Nej. Jeg får noget. Nej. Er der bag mig? Nej. Lad nu være. Ad. Tak, mand. Taco Bell. Taco Bell. Det er godt. Taco Bell. Jeg har det også koldt.
Så lige min nipple, mand. Kom herover. Okay. What the fuck? Ej, nej, ikke nak ham. Jeg er stok. Det er red Jeg er time. stok. Jeg kan ikke komme Det med. er red time. Nej, vi prøver bare at hjælpe dig. Tag ham bagfra. Hvor fanden ligger om på min kat? Hvor er han? Jeg kan ikke se ham. Wow, syg. Kan du ikke se ham? Nej, jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke se ham. Når jeg er lige ved bacon. Jeg kan ikke se ham. Hvor er han? Okay, kan vi tage ham bagfra? Nej. En aftale, du går i seng om en halv time. Ja. Er det en aftale? Ja. Ja, fordi hvis du... Jeg føler noget, der er tæt på mig. Er det i mit numsehul? Hvad fuck var det for sådan en Abdullah-dyr? Nu kommer de mor en hvad sagde du? Nej. Shit. Ikke sige, hvor jeg er. Ahmed! Jo, så. Det er lidt vogne flavor. Bitch! Kom der. Hvor syg er din kyg? Jeg vil komme lige herind. Hvorhen? Jeg er inde i midten herovre. Shit, jeg kan ikke. Jeg er stærk. Nej, vel? Sådan der. Vi skal do det andet her i sengen. Ej, der er ikke knipper i. Er du med? Nej. Kom. Jeg vil ud og finde det der møg. Okay. Der er ikke, altså ikke inde i det rum der. Hvad? Jeg er ikke inde i det rum der, så jeg tror det. Hvorfor? Nej, jeg er lidt indenfor og lidt udenfor. Måske er begge dele. Måske er stok midt imellem. Eller måske er over det hele. Måske er det her Inception. Drikker han? Ja. Okay, giv os en ledtråd. Jeg er stok. Okay. Det er som om jeg har en stol op i røven. Ja. Er det sygeste gennemsted? Jeg har det endnu syret. Altså mit er ikke engang sygt, mit var dumt. At det ikke har fundet mig. Hvordan er der havnet sådan... Er I nedenunder eller ovenover? Ovenover. Er I sådan op på første sal eller nede i studietag? Jeg er oppe på første sal. Hvorfor? Kom ind i det der rum, hvor I starter med at være. Kom ind i det rum. Der er ingen Jeg er i den der kasse her, der er stok. Okay? Jeg er den der kasse. Jeg er lige her. Så I mig. Hvorfor gik du på? Skal du ikke med ned? Jeg ser min fremlæggelse. Ved det ikke. Jo, jeg vil også gerne ned og se din fremlæggelse. Alle sammen. Tag plads. Jeg skal lige finde ud af... Okay, så I kan se, det er fotobombing her. Jeg vil vise lidt om. Og så er der... Hvorfor? Oh my god. Seriøst? Sig lige om du er ovenpå første etage eller noget. Ja, jeg er nedenunder. Og Sebastian, han spawnede lige ovenpå mig. Så er du Hvad? lagt ned under. Nej, jeg sagde, jeg var ovenpå. Nej. Nej. Han er der. Han kommer nu i køkkenet, omkring køkkenet. Ja, okay. Giant prop. Hallo, stop. Ja. Rolig. Vi har en meddelelse til alle borgere i vores sted her. Vi har en stor kyg. Den er her. Nej. Der er dusør på den. Er det dusørjæger? Bedes melde sig til. Der er en stor rød kyg. Oh Hvor er my det god. faggot, mand? Nå. På vejen over. Oh my god. Jeg gider ikke. Nej.